I juni 1940 gik tyske soldater for første gang ind på pladsen, hvor Auschwitz senere hen blev til. Det var kun 9 måneder efter tyskerne havde kastet Europa ud i 2. verdenskrig. På denne tid havde den tyske hær allerede besat Danmark, Norge, Holland, Belgien og Frankrig. Auschwitz, som ligger i Polen, blev til start brugt som koncentrationslejr for regimets polske fjender og politiske aktivister. Auschwitz hørte under det nazistiske elitekorps SS, hvor karriereofficeren Rudolf Höss var udnævnt til kommandant. Efter at Höss havde været funktionær på Sachsenhausen og Dachau, havde han bemærket, hvordan hårdt arbejde beroligede fangerne. Efter denne observation havde den nyudnævnte kommandant Höss besluttet at overføre Dachaus motto Arbeit macht frei til Auschwitz. Dette motto er bøjet i jern ved hovedindgangen til lejren. Den 22. juni 1941 invaderede den tyske hær Sovjetunionen, og det varede ikke længe før Auschwitz også skulle kunne rumme russiske krigsfanger. Derfor besluttede SS øverste leder, Heinrich Himmler, at udbygge lejren, så den kunne rumme 130.000 fanger i stedet for de 30.000. Denne nye afdeling blev kaldt for Birkenau og lå ca. 2 km væk fra den første del af Auschwitz. Vi ankom til Auschwitz station og skulle stille os op i rækker på 5. Der begyndte de smertefulde scener. De skilte de unge fra de gamle og børnene. De skilte min far fra min mor og mig. Fra det øjeblik hørte jeg aldrig mere til min far. Birkenau rummede 4 gaskamre og tilhørende krematorier og blev derfor centrum for jødeudryddelserne. Disse gaskamre og krematorier, som lå gemt bag ved birketræer, som set ved punkt A på billedet, var bygget til at kunne udrydde 4.000 menneskeliv i døgnet. På punkt B ses Canada-lagerbygningerne, som var fyldt med konfiskerede ejendomme fra de henrettede. Bygningerne blev ironisk nok opkaldt Canada efter det rige land mod vest. Punkt C viser ligbrændingsgrave, som blev brugt, når krematorierne var fyldt op, og her blev lig brændt i massegrave. Der blev i alt brændt 107.000 lig. Karantænelejrene, der ses på punkt D, blev brugt som nedslidning af arbejdsdygtige fangere, hvor de arbejdede i op til 18 timer i døgnet med at grave grøfter og dræne sumpe. Denne lejr rummede mellem 4.000 til 6.000 fanger i op til 8 uger. På punkt E ses jernbanesporene, som i begyndelsen ikke førte helt ind til Birkenau, men kun til hovedindgangen. De blev dog bygget helt ind til hovedstrøget i 1944 for at effektivisere menneskeudrydningen, så sorteringen af fangerne kun foregik 100 meter væk fra gaskammerne. Punkt F viser latriner, hvor fangerne måtte deles om 58 toilethuller. Disse fik de adgang til få minutter om morgenen og aftenen, hvor det var tilladt. Der lige foran vores øjne var et forfærdeligt syn. En hel masse barakker, mange af dem uden tag. I mange af barakkerne lå folk i deres køjer. De var praktisk taget skeletter, dækket med hud og med øjne, der stirrede tomt frem for sig. At bringe dem tilbage til livet var ikke nogen let sag. Når de jødiske krigsfanger ankom til Birkenau med jernbanen, blot 100 meter fra gaskammerne og krematorierne, skulle de sorteres efter hvem der var arbejdsdygtige og hvem der ikke var. Med vold blev de stillet op på 2 rækker, mænd i den ene og kvinder og børn i den anden. Herefter var SS-lægens job at sortere de nytilkommende med et vink med tommelfingeren. De arbejdsdygtige mænd og kvinder uden børn blev sendt til indkvartering i lejren. Resten, det vil sige børn, de syge, de gamle og kvinder med småbørn, blev fortalt, at de skulle have et bad, men egentlig blev de sendt til gaskammerne. Gaskammerne blev fyldt med de udvalgte mennesker, først kvinder og børn, og derefter 20-30 mænd. Rummet var så fyldt, at ofrene stod så tæt, at de svageste allerede før gasningen døde af luftmangel. Efter henrettelsen blev de jødiske straffearbejdere fra Sonderkommandoen sat til at fjerne ligene på omtrent 2 timer, hvorefter gaskammerne igen kunne benyttes til endnu en masse henrettelse. Gassen udviklede syre nedefra, så alle forsøgte at kravle op på hinanden for at få luft.
Det vi så, når døren blev åbnet, var grusomt. Vi fandt dem havde fast til hinanden. Hver en havde desperat kæmpet for en smule luft. Antallet af gasninger steg så meget, at lejrledelsen ikke længere kunne skjule, hvad der foregik. Grundet dette blev der besluttet at bygge 2 nye krematorier med gaskamre, kaldet 2 og 3. Disse var færdigbygget i sommeren 1943 og lå skjult i udkanten af lejren, som tidligere vist på kortet. De nye krematorier var forsynet med 5 store ovne, mens de gamle krematorier blot havde 1 stor ovn. Sammen med det første gaskammer i Auschwitz-hovedlejren kunne krematorierne nu udrydde 150.000 mennesker om måneden. 90% ud af de 1,1 millioner, der blev henrettet i Auschwitz og Birkenau, var jøder, mens de sidste 10% var andre krigsfangere. Da døren blev åbnet, kunne jeg se, at de alle stod op. Nogle vablede af gassen. De kunne ikke falde nogen steder. Hvis jeg lukker øjnene, er det eneste, jeg kan se, mødre, der står med deres børn i hånden.